Wollen wir es die Christina her? Thomas! Ja, hejsan! Hejsan, vi är i Sverige nu! Vi är i Sverige nu! Christina svømmer ude efter dig. Prøv på de der 6 km, du plejer at svømme hver dag. Når du stiller noget sammen med en båd. Hej, Coco! Hvad skete der, Coco? Vi sagde, at du ikke skulle sætte for langt væk. Jamen, det er bare typisk, det. Nej, jeg står lige her. Er det typisk? Hvad skete der, Coco? Han har lige siddet og sagt, at han begyndte at grine lige med det samme. Okay. Tak skal du have. Tusind tak. Jeg håber ikke, det var for meget ulejlighed. Det tækker.
Så er det sjovt. Kan vi klare. Vi går mod her for neden. Har du en kop med? Har du et glas med, Thomas? Så serverer jeg pisling herfra. Ej, hvor lækkert. Det er for mig. Skal lige ind i dit nye hjem. Der er tavserrejse. Du og Thomas, han kan så næsten få sådan ud heroppe. Og så sidder Thomas fast. Frem med hovedet. Ja, der er meget fint her, vi har fået tag. Yeah! Yeah! Tillykke med dit nye hjem. Jeg elsker at blive fotograferet. Kunne jeg vide det? Lige over. Det var stærkt. Må jeg gøre sammen?
Jo. Okay. I klar? Jeg ruller bare. Wow! Ja, ja, helt klart. Hvad er det, der er her? Der gør det lige så elegant som Christina. Det er også lige sige, at jeg ikke så let.